sidst vi slap den her serie her, der fik vi ingen andre end Andreas Christensen ind på holdet, som endte med at blive vores andet special court allerede, og vores andet Chelsea special court. Og vi kan altså bare lige hurtigt se en gang her, lige en genopfrisker. Nøj, et kort. Det glæder mig utrolig meget til. Fordi, som I kan se her, så skal vi selvfølgelig i gang med noget endnu mere Drogbas Adventure. Og jeg vil bare gerne lige igen starte ud med at vise holdet. Bare lige så der er en genopfriskning. Fordi det er nogle dage siden. Og ja, altså det, der er sket lidt. Der er sket lidt siden vi startede. Lad os bare sige det sådan. Så ja, det ser virkelig, virkelig, virkelig fornuftigt ud indtil videre. Og det kommer jo kun til at se endnu bedre ud, kan man sige. Så ja, som sagt, vi fortsætter, hvor vi slap sidst. Husk som sagt, at jeg skal score 2 mål med Drogba nu for at få en enkelt opgradering. Og i sidste episode sluttede vi allerede af med, at vi har en halv opgradering, fordi han har scoret et enkelt mål. Så det vil sige, at jeg skal faktisk kun bruge et til mål fra Drogba, før at vi får en opgradering mere. Så ja, jeg tænker faktisk heller ikke, der er så meget andet, for end, vi selvfølgelig bare skal direkte i gang med den første kamp i den her episode. Og det hold, vi står overfor, det ser rigtig godt ud. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Masser af special. Det er faktisk fuld special cast. 99 Kante på defensive midtbanen. Vi skal være heldige, hvis vi overhovedet kommer til en chance her. Og så er der Adama Traoré. Og ja, han er selvfølgelig bare løbet. Der er kun én vej. Spørgsmålet er, om vi kan nå at få Drogba ind over. Ui, kom igen. For Jørgen sparket. Åh, det er Drogba, der tager den. Ja, det. Ja. Jeg havde lige glemt, at jeg ikke har ændret det. Drogba, der tager min hjørnspark. Og så scorede. Well, AC scorede. Let's go! I tager det. Men husk på, at det var et assist fra Drogba. Og det tæller altså ikke længere som en opgradering. Så det er svære. Hjørnspark her. Til min modstander, De Bruyne. Kan han gøre det samme mod os, som vi gjorde mod ham? Man kalder en spiller ud. Lægger den ind i stedet for der. Vi får den klidt i første omgang med hende. Dalglish samler op. Afslutningen. Får den blokeret. Vi får... Øj! De Bruyne fumler med bolden, så kan vi køre et kontra her til gengæld. Come on, Drogba, fortsæt løbet, Drogba, ja tak. Drogba kommer her, en mod imod keeperen, han går ud med ham, og vi chipper ham, og Drogba gør det til 2-0, man. Come on, kæft et lækkert mål. Jeg ved ikke, hvad De Bruyne laver, men han fumler fuldstændig, men Drogba får lov til bare stille og roligt løb igennem, chipper keeperen, 2-0 til os, og det betyder en opgradering. 6. Så er det bare Adama. Ayo, Chilwell. Ayo, Chilwell. Chilwell, du burde ikke være så hurtig. Ayo, Chilwell. Chilwell, stop. Please stop. Chilwell, what the fuck? Hvorfor er han så hurtig? Sådan der kunne jeg til, mand. Og så kan vi køre et kontra her, faktisk. Så vi lige kan nå at få den prikket. Oj, Drogba, han blev fuldstændig ødelagt der. Oh, hvad laver min modstander? Min modstander kom bare flyvende med keeperen. Det var jeg slet ikke lige klar på at reagere på. Jesus. Så er der Neves. Fortsæt her. Drogba. Lige en hurtig 1-2 med Mason Mount. Drogba. Og den. Oh my god. Hvad var det for en afslutning? Så er der Drogba her. Lige over til højre skøjten. Skal bare prøves udefra. Selvfølgelig skal den da det. Ja, ja. Kom igen. Ah, jeg satte så. Ja, det er dumt. Det er dumt, jeg satte så der. Jeg skal lade være med det. Jeg skal simpelthen lade være med det. Hugo Lloris kommer ud i den der og får den reddet. Puha, der slipper vi billigt i første omgang i hvert fald, han har den dog endnu. Dalglish. Øj, det er godt spillet. Og ned i den, puha, Reece James. Jeg har sparket til min modstander her lige inden, at der bliver flyttet til halvleg. Lad os bare lige få den clearet. Boys! Han rammer overliggeren. Puha, da. Okay, vi går simpelthen til halvlegen her. 2-0-føring, fuldt fortjent. Altså, det er os, der har klart det meste af spillet, men det er dumt, jeg ved at give min modstander den chance lige til sidst der. Ja, ved at jeg egentlig bare oversat, så det skal jeg altså lige passe lidt på med. Åh nej, hvad kan han skabe her, min modstander? Sådan der, AC, mand. Det var bare ikke der, jeg parrede den hen. Fuck. Åh, det er godt lavet. Det lignede der kæmpe arm på for David Sanchez, men altså, ja, det, jeg brokker mig ikke. Det er godt lavet. Drogba igen her. Skal selvfølgelig bare prøves første gang. Shit. En fart. Han fik en anden bold der. Så nu skal jeg huske, det ikke er Drogba, der skal tage i hjørnesparket. Lad os tage Telles. Vi ved, han er i hvert fald vild til det i virkeligheden. Så må han ikke, han også kan lægge dem herinde. Skal bare ligge, ligesom den gjorde sidst til Mason Mount. Drogba kom op den her gang. Den falder ned til, jeg ved ikke, hvem det der var. Det lignede AC. Det var lige, hvad han kunne lave et mål, ligesom han gjorde mod Rusland til EM. Og keeperne ud. Hvem har vi indover? Der har vi Mason Mount. Den skal ligge bedre. Den skal ligge bedre, den der. Høj,
AC. Han er fuldstændig vanvittig. Nej, hvor er det godt lavet. Okay, come on. Hvem har vi med? Hvem har vi med? Hvem har vi med? Hvor er Drogba henne? Jeg leder sådan set bare efter Drogba, men det er fint nok. For det var så Mason Mount, jeg prøvede at få til den der. Og ja, jeg prøvede sådan samtlige gange at lægge den til en anden spiller, end den rent faktisk lå til. Men det er fint nok. Adama. Og ja, godt lavet Chilwell. Oj, det var ikke det, der var meningen, men ved du hvad? Oj, der er straffe! What? Hvordan er der ikke straffe? Okay, vi tager den med alligevel, Mason Mount her. Hvordan var der ikke straffe til mig der? Jesus! Oj. Stærk Reece James, lige prikke. Og igen, lige prikke. Ja, tak. Og så er der Mason Mount i dybden. Oj, jeg ser målmanden ud, og han, ved du hvad, han baiter mig. Fair fucking play, han baiter mig på den der. God damn, den kunne vi godt have fået noget mere ud af. Ah, det er lidt svagt, vi ikke får bolden med, men okay. Lige en sidste chance til min modstander her måske. Ja, der åbner jeg så lidt for meget op. Og så baiter vi så også, min modstander. Okay, vi kan også gøre det simpelthen. Sparker den op her på Adama Traoré. Oj, skal vi lige have en sidste? Oj! Hvad, spillet fortsætter? Der må der spille 2 min! Ref! Referee! Der spillede 3 min! Hvorfor følger den ikke af? Og hvorfor fik vi ikke frispark på Drogba? Man, han blev slagtet! Min modstander fløj ind i Drogba! Hvordan fik vi ikke frispark? Hold da kæft! Oh well, anyways, vi vinder 2-0 her fuldt fortjent. Altså, nøj for spillet. Det her, jeg vil faktisk tro det sådan, big mig selv op her engang. Altså, det her det var sådan en sådan, hvad kan man sige, sådan veludført kamp. Altså, det var ikke fordi jeg bare smadrede igennem, eller mig og min modstander både scorede sådan 5 mål, som jeg har gjort i alle de andre kampe. Altså, det her det var bare sådan rigtig professionelt, godt spillet, virkelig stor fan. Ikke at jeg kalder mig selv professionel, don't worry about that, det er langt fra. Men ja, jeg synes faktisk virkelig, at det der det var en god kamp. Styr på min modstander fuldstændig igennem hele kampen. Og bare lige hurtigt. Mål af Drogba og AC, og så også det sidste af Mason Mount og Drogba. Men prøv lige at tjekke det her. Taklinger gennemført 6 ud af 7 af AC. Altså 13 ud af 13 vælge driblinger også. 14 ud af 18 fuldførte afleveringer. Altså AC, han, det er ikke tilfældigt, han bliver man of the match. Han var fucking vanvittig den her kamp. Jeg vil bare gerne lige understrege det. Han var sindssyg. Er du gal en opgradering, vi har fået på den sådan, der bare efter han kom ind. Altså virkelig, han satte ikke en fod forkert. Noget jeg dog måske godt kunne have gjort, det var at have fået et enkelt base mere. Men det er, hvad det er. Vi tager det 2-0 til os, som sagt, og det betyder også, at vi har scoret nu 2 mål med Drogba, hvis man lægger det fra sidste episode oven i det her ene, og det betyder, at jeg kan gå ud og lave en opgradering. Så ja, det er altså blevet tid til, at vi skal sige farvel til endnu en spiller her på holdet, og skal vi helt ærligt, det er fandme svært at vælge, fordi jeg føler bare, alle gør det godt. Altså, alle er virkelig solide spillere. Så ja, men der skulle være en, og det bliver altså Adama Traoré, som vi vælger at gå med her, som ellers var en fornøjelse at bruge på holdet. Vi siger altså farvel til Adama Traoré og ind. Kommer i stedet for second in form Nicola Pepe. Jeg gik egentlig bare ud på markedet og søgte efter, hvilke højrekanter er der, som er sådan, ja, under 20k, som jeg kunne købe. Ham her, Nicola Pepe, jeg købte ham for i alt 17k. Det er sgu ikke dumt. Han har et virkelig, virkelig, virkelig fint kort. Altså med god pace, han har skills, og han kan, modsatte Damas Havre, rent faktisk afslut. Så det er sådan, det ser ud nu. Det er vores tredje special card, vi får ind. Selvfølgelig udover Drogba er short nok, men ja, han var der ligesom fra starten af. Vores tredje special card, siden vi ellers fik opgraderet til fuld rare guld. Så nu mangler vi faktisk kun, vi mangler 7 spillere. 7 spillere skal opgraderes endnu. Det er 14 mål fra Drogba. Det skal vi nok nå før eller siden. Og ja, hvorfor ikke bare begynde på det nu ved at gå ind i den næste kamp. Og her tager vi altså imod et wow, endnu et favorit hold. Og et meget specielt hold også. Mange sjove spillere, han bruger. Okay. Ja, jeg er fan. Det skal nok blive spændende. Drogba er her. Vender rundt. Oj, han kommer sgu igennem, Drogba. Han kommer simpelthen igennem der. Det er godt nok ikke lige regnet med, men vi... Are you actually kidding me? Jeg kommer foran 1-0 efter et kvarter, og min modstander quitter. Hold kæft, en taber. Nej, en kæmpe taber, min modstander er. Og sådan noget, det gør mig også bare irriteret, fordi... Ja, det kunne have blevet en spændende kamp. Nu slutter den bare sådan her. Nå, great. Ja, anyways, jeg tænker, det jeg gør, det er, at jeg hopper ind og tager en ny kamp selvfølgelig, en kamp 2. Men det her mål af Drogba, det tæller altså stadigvæk. Så ja, vi har ja, en halv opgradering indtil videre. Så, men I'm sorry to say, det pisser mig faktisk virkelig meget af. Hold kæft, en kæmpe taber. Nå,
Sådan er det. Det er der sgu ikke så meget at gøre ved. Vi må bare tage en kamp til. Nå, vi prøver som sagt igen. Den her gang møder vi endnu et hold fyldt med en masse vanvittige spillere. Så ja, det er bare normen, må jeg nok indse. Så det bliver spændende. Ja, så han løbet. Problemet er, at jeg kunne se løbet hele vejen, men altså Reece James har bare sådan overhovedet ikke farten til at følge med. Puha, godt blokeret. Og så er vi løbet der, Mason Mount. Ja tak, nøj, hvor det godt spillet. Kommer i feltet her, Mason Mount. Gør det til 1-0. Let's go, man. Og jeg ved, det er lidt nødderen, fordi jeg vil selvfølgelig gerne fuck bagved til at score målene, så vi rent faktisk kan få opgraderinger, men ved du hvad? Vi tager det alligevel. Mason Mount. Fantastisk mål. Nej, der står en. Okay, Nivis står op ved manden, og han tager ikke bolden. Shit. Godt lavet det her. Åh, hvor er det godt grebet af Lloris. Åh, jeg skulle have set Pepe. Han havde faktisk taget et rigtig godt løb. Men okay, får den med Drogba her i stedet for. Prøv at se, om jeg kunne sætte manden på sådan et lille hurtigt træk. Får den her i stedet for. Mason Mount vender rundt med Drogba. Hvorfor ikke bare prøve venstre skøjten? Jo, vi det er heldigt. Det er heldigt det der, men ja, den der afslutning manglede godt nok også meget saft og kraft. Oj, det går ned. Oj, prik den. Ja tak, Mason Mount til Drogba. Og Drogba, jeg gør det til 2-0, mand. Kom nu, Drogba. Det er de to kasser, vi har nu fra Drogba. Hvilket betyder, at vi har sikret os minimum allerede en opgradering til. Nicolas Pepe, god plads. Det var egentlig til Mason Mount, men okay. Det er skidt. Det er dumt. Dumt lader mig. Come on. Hugo. Puha. Det var farligt. Drogba, hvor er løbet? Hvor er løbet, Drogba? Det kommer der. Får den i fødderne. Godin, du kan ikke noget, Godin. Du kan ikke noget. Lille Ronaldo. Det var et Ronaldo-chop, men okay. Åh, ved du hvad? Det var godt lavet. Godt lavet lige med Drogba. What the fuck? Jeg går lige og laver et Ronaldo-chop, og Drogba er bare... Altså, Drogba, han er så OP, at han bare gør præcis, hvad der passer ham. Han er fucking ligeglad. Laver bare en skudfind i stedet for. Fuck det. Ej, det er godt spillet. Kommer lige til afslutningen, får den blokeret i to omgange, super vigtigt det der, og så kan vi altså køre et kontra her, Drogba skal selvfølgelig bare have en stikning, kan vi komme ind til en 1-1, hold op, okay, får et frispark her på det rigtig farlige sted, Drogba, den skal jo selvfølgelig bare, den skal vi bare lige prøve, om vi kan smække ind den der, den sidder faktisk ikke så dumt, løber til bolden her, Drogba, han gør det på frisparket, mand! Oh my days, jeg kan godt lide, jeg får achievementet, fordi jeg tror sådan, det er det første gang i FIFA 21, at jeg skruer på frispark. Men nøj, en perle til gengæld. Hold da kæft, mand. Oj, godt taget, Lloris. Lille Etom her måske. Ja, Drogba i dybden. Ja. En vej, keeperen er ud, chipper den over ham, og Drogba, mine damer og herrer, et bæstet. Gør det til 4-0. Hans tredje mål i... Hvad er det for en jubelscene? Hvorfor havde vi behov for at se det der? Jeg ved ikke, hvad jeg trykkede på, men jeg har åbenbart trykket på noget helt fucked. Og igen her, Drogba måske. En mod en mod keeperen igen. Lille chipper. Ja, det... Det er vist lidt fornemt, det her. Nej, Lukaku. Oj, okay. Han er så også et base, der bare får den med. Ligegyldigt hvad? Ja, godt mål. Damn. Drogba, eller... Ja, eller Lukaku er det så, jeg mener. Han gør altså også bare, hvad der passer ham på den bane der. Nej. Oh my god. Jeg trykker, keeperen skal gå ud, så han kan tage den i hænder, og så vælger AC at tage bolden, selvom jeg ikke styrer ham. Oh my god. Ej, han får den også bare igennem. Oh my god, han får den legit bare igennem. What the fuck? Hvad sker der lige? EA, please stop af. I'm sorry, alt jeg nogensinde har sagt om jer. Kan vi lige stoppe det her scripting? Legit lige siden jeg kom foran fandme, så jeg måske bare fået alt med. Alt han brød på. Jesus, man. Oh my god, legit alt. Altså, jeg har holdt ham fra fadet i
sådan bogstaveligt talt hele kampen, men til ved sådan op til 70. 20. minut, og så lige efter jeg kom på 5-0, så nu han får alt med. Hold da op. Det går nok, det er utroligt det der. Hvad fanden foregår der lige her? Åh nej, det her det må ikke ske. Det er 90. 20. minut, vi ved hvad EA de kan finde på at hive op af hatten her. Oh no. Og bare få den af helvede til. Please for den af helvede til. Ja tak, vi slutter. Det var sygt. Jeg var ved at smide en 5-0 føring på 20 minutter. Altså, hvad sker der lige? Efter 5-0, så tænker jeg, yes, stille og roligt, vi har styr på det her, det kører. Jeg tænker, ved jeg, modstander er overhovedet rage quitter. Så skulle han 4 mål på sådan et kvarter. Altså, jeg ved ikke lige helt, hvad der skete. Altså, jeg var sikker, det var, der skete. Fordi jeg spillede ikke anderledes, end jeg gjorde før, men sådan legit. Min modstander fik bare sådan alt med sig lige pludselig. Altså, det var nogle virkelig, virkelig vilde mål. Han scorede bare sådan ud af ingenting, så ja, okay, ved du hvad, vi vinder stadig 5-4. Altså, hvis den kamp før var en professional performance, hvor jeg holdt min modstander fra fadet, så var det her også en professional performance, hvor jeg holdt min modstander fra fadet, indtil 70 minutter var gået, fordi hvad fanden skete der lige derfra, mand? Altså, så fik han bare lige pludselig alt. Men altså, hey, prøv lige at høre. At the end of the day, vi vinder 5-4, det er jo fuldt fortjent. Altså, igen, min modstander har først noget, når... Jeg ved ikke engang, hvad der skete, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men ja, vi vinder 5-4. 4 basser af Drogba, det kan altså noget. Et enkelt assist for os, lad os se Mason Mount. Mason Mount op til alle 4 Drogbas mål. Oh my god, det her, det er sådan en drøm. Altså for mig som Chelsea-fan, det gad jeg godt at se i virkeligheden. Mason Mount, der bare smider bolde i skallen på Drogba hele tiden. Hold da op. Nå, anyways, det betyder jo så, at vi får 4 mål med Drogba, som er 4 opgraderinger, plus vi har, eller det er så ikke 4 opgraderinger, fordi igen, jeg skal bruge 2 point nu for en opgradering, men det er 4 point, og jeg havde så også et point for den kamp lige før med Rage Quit, det vil sige, det er 5 point i alt, hvilket betyder, at jeg kan lave 2 opgraderinger, og stadig have et enkelt point til overs. Jamen, boys and girls, vi skal jo have lavet 2 opgraderinger, som sagt, og jeg har fundet 2 rimelig crazy opgraderinger, hvis jeg selv skulle sige det. Først og fremmest skal vi sige farvel og tak til Alex Tejes, og derefter til Daniel Podence, som begge to har været virkelig, virkelig fantastisk at bruge for mig personligt. Jeg har virkelig været stor fan af dem, men jeg vil dog sige, jeg tror, jeg bliver mere fan af det, vi kommer til at gøre nu. Den allerførste, vi smider ind på venstre bakken her, det bliver altså Luke Shaw Team of the Season, og simpelthen, jeg bliver simpelthen så overskåret over, hvor billige de her Team of the Season kort, eller generelt special cards er. 37k. Jeg ville faktisk gerne have haft Chilwell's, det der, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det der grønne kort, den har der sådan 97 rate eller sådan noget. Som egentlig kun kostede sådan, jeg tror der 80-90 kort, sådan noget. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg havde dog kun omkring de der 40k, så det var lige sådan på grænsen. Men vi går i hvert fald med Luke Shaw her, som så stadigvæk er et ret vanvittigt kort. Og så har jeg valgt at gøre noget lidt specielt i det, at vi smider Adama Traoré på venstre kanten. Jeg ved godt, at det kan kun få 3 kemi, basically, og han ikke passer ind. Grunden til at gøre det er som sagt, fordi jeg har virkelig ikke særlig mange coins. Jeg skal ud og grind nogle coins, før jeg kan optage næste episode, fordi ellers har jeg ikke råd til at købe opgraderinger. Jeg har simpelthen ikke råd til at købe andre nye special cards ind på holdet, så at Dramatov er blevet hurtigt fix i stedet for, fordi jeg åbenbart, jeg tror jeg klarede den objektiv på et tidspunkt, hvor man åbenbart fik ham i hans foot birthday. Og det er et fuldstændig vanvittigt kort det der, så ja, altså det er jo ikke fordi jeg siger nej tak til det. Og man ikke har nok skal lave lidt damage alligevel på den venstre kant, selvom man kun er 3 kemi. Det kan være, at hvis det ikke går så godt, at jeg så vælger at ændre formationen, så vi spiller med 2 angriber i stedet for, så at Dama kan få fuld kemi. Det ser vi på til den tid, men ja, det er altså sådan her holdet ser ud, mine damer og herrer. Som sagt, vi skal nok lige ind og grind, så vi har coins til at få opgraderet de sidste kun 5 spillere tilbage på det her hold her. Det ser altså fuldstændig vanvittigt ud, det her. Igen, klassespillere, og specielt nogle af de her special cards, vi får ind os. Så ja, jeg glæder mig til at se det, når det er helt færdigbygget, det her hold. Men for nu så var det altså det for den her episode her. Som sagt, som I ved, i sidste episode sagde jeg, spiller kun 2 kampe per episode fremover. Og sådan kommer det til at fortsætte, indtil serien er slut. Så ja, andet er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig tusind mange tak, fordi at I som er alle sammen. Hvis I nyt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.